Hey guys, og velkommen til den her video. Så i dag der er det tirsdag den 8. marts 2022. Og i dag er det faktisk kvindernes internationale kampdag, så det er sygt nice. I hvert fald, jeg er lige stået op. Jeg prøver virkelig at omvende min sådan, døgnrytme, så jeg sætter mit ur til klokken 9:30. For nogle er det sikkert fucking sent, men... I'm trying my best. Ja, jeg er lidt træt efter min fødselsdag i lørdags. Og jeg skal lige vende mig til en rigtig døgnrytme nu. Og det kan jeg kun gøre med små skridt, fordi ellers ødelægger bare min dag. Og så er jeg fucking træt sådan hele dagen. Så jeg tager sådan baby steps. Bubba stops. Jeg skal i hvert fald lige have noget vand. Klokken lige nu, den er faktisk lidt i 11, men det er vitterligt, fordi jeg ligger lidt i min seng, og jamen, det er ikke så godt. Jeg skal egentlig bare til at lave noget morgenmad, og jeg tænker bare, at jeg laver mit sædvanlige, et blødkogt æg og ristet toastbrød med ost. Det smager sgu godt. Så det tænker jeg faktisk lige, at jeg vil gøre. Jeg har lige sat mit æg op at koge. Der, 7 minutter bedste tid. Og jeg skal lige have mit toastbrød. Fuldkorns toastbrød. Jeg har lidt Pollock chokolade fra min fødselsdags morgenmad. Ej, det tror jeg lige, jeg tager i stedet for. Jeg har ikke så meget smør. Har jeg nok? Klokken er lidt over 11 nu, og jeg vil bare lige spise min morgenmad. Og så vil jeg lige sidde og se noget på min telefon. Det gør jeg altid. Altså når jeg spiser alene, så kan jeg ikke bare sidde og spise. Altså så er jeg nødt til at se noget. Jeg vil aldrig bare kunne sidde og spise sådan her ud i luften og bare... Altså det tror jeg ikke, det ved jeg ikke. Nu har jeg lige spist, og så er det altså blevet tid til lige at sluge to af de her piller. Jeg er jo på isotretinoin. Jeg skal faktisk også hente en ny pakke i dag, men det er lidt like this. 11.37, og Livgarden kommer altid hver dag på det her tidspunkt. Vi vil lige kigge ud en gang. Men ja, klokken er som sagt cirka 20 minutter i 12. Jeg skal lige rydde lidt op her i min lejlighed, fordi at, der ruder bare lige lidt. Der ligger bare lige nogle ting lidt rundt omkring. Jeg fylder ind. Især mit soveværelse. Det ruder lidt. Det her, det ruder for mig. Det skal jeg lige rydde op. Så det vil jeg lige virkelig hurtigt gøre. Angel, hun går i skole lige herhenne. Så hun kommer lige, hun har pause nu. Og det er faktisk fordi, at jeg lige skal teste hendes DNA. Det var noget, vi har snakket om, vi skulle gøre så lang tid. Vi har bare glemt det, hver gang vi har været sammen. Så hun er altså på vej. Jeg tror, hun ringer på døren, når som helst. Hvad skole? Måden at pakken aldrig kom, det vi, eller sådan at resultatet aldrig kom. Jeg tror den blev væk i posten. Måske ved I, jeg har lavet sådan en video før, hvor at Silla og jeg har mit resultat, og så tester vi Angel. Men hendes resultat kom ikke, og jeg fik heller aldrig en bekræftelse på, at de havde modtaget hendes DNA. Så nu skal vi lige prøve igen. Se hvis jeg stjæler og brugt den tæller. Sådan der. Ad helt blege. Ja. Jeg er for sige, vi dansker. Dansker ind i blodet. Dansker ind i blodet. Nej, det røde passer. Jeg har faktisk allerede røde pas. Det er bare ikke det rigtige røde pas. Nå, jeg vil have en filipino røde pas. Ja. Dansker. Sådan, nu er dit sæt aktiveret. Så skal du, hvad hedder det? Du skal bare skrabe din inderkind 30-60 sekunder. Var det gået 30 sekunder? Nej. Nej. Det er gået 10. Hvad er der? Ej, jeg glæder mig så meget. Jeg har seriøst ventet på det her i 100 år. Men den har stadig skabt i næsen. Hva? Nej, det kunne jeg godt tænke i. Ejet igen. Med vort, med vort, med vort. Ej, hvordan ligner en kvarse? Kvarse? Ikke er warli. Er det ikke, jeg flyver? Bebold, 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 bebold. Nej, ikke over Arkin. Hvad ikke over Arli? Okay, den var nu, ikke? Mere. Ej, okay, jeg tror det er nok. Så har jeg dit test. Glæder mig så meget til at se. Faktisk, det gør jeg faktisk virkelig meget. Skal jeg bare til skole? VU. Al. Al. Sommer, ikke VU. Vi ses. Ses, Angelo. Okay, jeg kan finde ud af det. Okay. Hej, hej.
Jeg hopper altså lige ind i den her video her, fordi den her video, den er altså lavet i samarbejde med Naked, NAKD. Og jeg har som sagt hver måned en rabatkode til jer. Min rabatkode er også som altid massen20, og den giver altså hele 20% inde på hele Naked's hjemmeside. Udover de ting, som allerede er sat ned i forvejen. Men i hvert fald, jeg har fået bestilt en masse lækre ting hjem fra Naked. Og jeg tænker egentlig bare, at vi gør som vi plejer. Jeg unboxer de her ting, prøver dem på, og så kan det være, at jeg også får noget inspiration til, hvad I måske kan bestille derindefra. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal åbne den her. Så det første, jeg hiver op, det er sådan en her sweatshirt, som faktisk er en body stocking, men så er det fordi, at den sådan kommer til at sidde rigtig flot, som om den sidder nede i bukserne, men det gør den faktisk ikke, men det er sådan effekten har, det virker pænt. Men det er i hvert fald bare denne her, og jeg synes seriøst, den er mega pæn. Så har jeg også bestilt nogle sorte sådan suit bukser med en lynlås i siden, og så er de ret lange og ret sådan store her forneden. Så har jeg bestilt sådan en her strik vest / t-shirt. Virkelig, virkelig pæn. Det var den i hvert fald lige på hjemmesiden, så jeg glæder mig sygt meget til at prøve den her. Så har jeg bestilt et par beige denim bukser. Det ser sådan her ud, og så er de sådan lidt white i benene her forneden. Så jeg bestilt sådan en her size sweatshirt, hvor der ligesom står noget her på. Hvad står der på? Courageval. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det ser i hvert fald sejt ud. Så har jeg bestilt en lang og oversized hvid t-shirt. Og det er altid virkelig godt at have, når man prøver at lave den der lag på lag effekt. Så har jeg bestilt nogle brune denimbukser i en alt for stor størrelse. Men jeg vil lige se, hvordan det kommer til at sidde, fordi jeg elsker baggy og lidt for store bukser faktisk. Det er også totalt på mode lige nu, men det var lige et sat. Så nu vil jeg lige se, om det rent faktisk er noget, man kan. Så har jeg også bestilt et par virkelig flotte brune suitbukser. Også med lynlåsen i siden. Og så har den de her lidt hvide striber-agtige, der går ned. Dem glæder mig også at prøve. Jeg har også bestilt blazeren til, sådan, så det ligesom kommer i sådan et sæt. Og til sidst så har jeg altså også bestilt sådan en her denim skjorte t-shirt. Den så ret sej ud på hjemmesiden i hvert fald, så den glæder mig også til at prøve. Så nu har jeg simpelthen lige fået unboxet alle de ting, som jeg har bestilt hjem den her gang. Så jeg vil egentlig bare hoppe i tøjet, og så skal vi se, hvordan det ser ud på. Okay, så her der har vi lige det første outfit, og jeg er seriøst helt vild med det. Det var den her trøje, der sådan der var en body stocking. Og kan I sådan fornemme, det ligner sådan, at jeg har puttet den ned i bukserne. Men sådan, den er ikke ned i bukserne, det er bare sådan, den er. Men i hvert fald, så har jeg også de her bukser. De er lidt svære at ane. I kan lige se sådan, hvor store de er-agtigt. Og så har man lynlås her i siden, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Og de er totalt lange, så alle jer med lange ben, I kan 100% passe. Dem. De er lidt for lange til mig, men ja, jeg kan godt lide lange bukser. Og det skal lige siges, at jeg er 1,69 høj. Den her sweatshirt, den har jeg i en størrelse small, og de her bukser, dem har jeg i en størrelse 38. Så lad os bare prøve næste outfit. Så har vi altså lige næste outfit på, og det her, det var hvad jeg mente med sådan et lag på lag outfit. Det første, jeg lige har bestilt, det er de her beige bukser. Og det her er, hvad jeg mener med, at jeg hader højtalede bukser. For det første, hvad over navlen, det kan jeg ikke lide. Hvis de lige gik hertil, prøv at se, hvor pæne det vil være. For det andet, the gap. Der kommer sådan en her irriterende en bag ryggen. Kan I se det? Men så er det godt, jeg har alt muligt over her. Altså, jeg kan jo godt lide de her bukser, men overvej lige, hvis de bare lige var hernede og ikke var så højtaljede. Altså, hvis en designer for Naked lytter med, så please ikke lav jeres bukser så højtaljede, fordi det er irriterende. Lav dem lige her. Lyg her under navnet bedste bukser. Men ja, de er stadigvæk flotte, og de går også flot ned over skoen. Men jeg har egentlig også den der lange, oversized t-shirt. Den er by the way sådan der mega sådan blød og i sådan noget let materiale, det kan man godt lide. Og den har jeg en størrelse medium, og så er der altså den der sweatshirt, og den har altså også en størrelse medium, og det ser jo bare sygt nice ud, det her outfit. Så yes, lad os gå til den næste outfit. Okay, så jeg har lige prøvet altså de her oversized bukser på. De er jo ikke normalt oversized, men det er fordi, jeg har købt dem i en 42, jeg tror det er sådan noget extra large. Og jeg plejer altså at bruge medium, så nu kan I lige se, de sidder totalt lavt taljet for det første, og mega baggy. Altså man får ikke nogen numse i baggy bukser, men sådan er det jo bare. Fittet ser i hvert fald sygt nice ud, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Jeg går også lidt og træder i dem, men jeg synes de ser sygt nice ud, når de er bare helt vildt oversized. De her. Så de her, de kan sgu noget. Nå, men jeg kan også lige vise jer den her vildt lækre sådan strik vest t-shirt. Den ser i hvert fald sindssygt nice ud, og jeg har også lige taget med de her baggy bukser på. Generelt sygt sejt outfit. Altså sådan, det ser sgu da ret nice ud, det her. Den her, den har jeg i en størrelse medium. Og ja, jeg kan faktisk ikke rigtig komme over, hvor flot det her outfit faktisk er. Jeg synes i hvert fald, det ser sygt sejt ud. Den her jeans elsker jeg bare. Altså, det ser nice ud. Så har jeg lige sidste outfit på her. Jeg vidste faktisk ikke, at den her var så lang. Det kan være, at jeg lige kan få sådan cuttet den op her til. Overvej, hvor nice den ville være. Den lige sådan her, så jeg føler, den bliver lidt for lang. Lidt for sygeplejerskeagtig, men den er ret nice, den her faktisk. Og den har en størrelse 38. Og så har vi de her sygt nice habitbukser til. De er totalt baggy også, og store og sådan noget der. Jeg har dem i en størrelse 38. De ser i hvert fald nice ud. Jeg elsker, at de sådan er brune med det her texture-agtige. Jeg har også lige prøvet blazeren på her, og at den har jeg i en størrelse 40. Altså overvej lige et sejt outfit. Jeg synes virkelig, at det er et nice jakkesæt, det her. Det sidder virkelig godt, og det er sådan virkelig rart at have på. Og sådan, ja, det er jeg virkelig glad for. Så ja, det var det tøj, som jeg havde fået bestilt hjem. Husk, at jeg har den her rabatkode MASSEN20, der giver
20% ind på hele Nakeds hjemmeside. Rabatkoden den er gyldig i en uge, så I har masser af tid til ligesom at få bestilt noget. Hvis I nu finder noget derinde, hvor I bare tænker, at det er virkelig pænt. Alle items de vil selvfølgelig også være linket nede i beskrivelsesboksen, og min rabatkode kommer også til at stå der. Og så vil jeg egentlig bare sige, lad os komme videre med den her vlog, så nyd vloggen. Klokken den er 12:15, og jeg har lige sådan der fået ryddet op, jeg har lige fået gjort mig lidt klar og sådan noget. Jeg har sådan lidt sådan en dag, hvor at jeg ikke lige helt føler, det spiller, eller sådan. Jeg føler mig bare sådan lidt umotiveret, og jeg ved egentlig ikke hvorfor. Jeg er bare sådan virkelig træt, og sådan, jeg synes det er sygt underligt. Jeg har det sådan helt, ja, det håber jeg egentlig bare lige ændrer sig lidt. Se hvor flot det til gengæld er, med sollyset, der bare sådan kommer ind. Det er virkelig pænt. Jeg er også lige i gang med at lufte lidt ud. Og så her kl. 13, der skal jeg faktisk ned og spise frokost med Maja. Hun arbejder herinde i byen, så nogle gange så tager vi lige en frokost sammen. Hyggeligt. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender til det her lille kamera. Det er i hvert fald sådan nogle engangskameraer, som man kan købe. Man plejer at kunne købe dem i sådan nogle fotohandlere, og de koster sådan 100 eller andet. Så er der sådan cirka 30 billeder på, og jeg gik altså to billeder med det her til min 20-års fødselsdag. Dem skal også hen og få fremkant, så går der lige nogle dage, og så kan jeg få det på mail. Så det glæder mig sygt meget til. Jeg skal lige hen i fotoboksen. Og det koster så også nogle penge, så det koster ikke kun et eller andet med 100 kroner. Det koster lige lidt ekstra, ikke? Men det tager jeg lige med i tasken, for så skal jeg lige få gjort det. Og jeg købte faktisk to DNA-test, og den ene brugte jeg jo her på Angel, som I lige så. Men jeg tænker, at jeg bruger min anden på Maja. Jeg spurgte nemlig, om hun havde lyst, og hun var lidt skeptisk til at starte med, men hun vil gerne. Maja er nemlig adopteret fra Vietnam, så det kunne være sygt sådan sejt at se, sådan, hvor i verden hun også stammer fra. Det er altid sjovt, når man ikke bare pærer dansk. De fleste danskere, de er bare fra Skandinavien, Nordeuropa og måske lidt England, fordi på grund af vikinger, ikke? Men ja, det er mega grinerende at se sådan der, når det er folk lidt ude fra hele verden af. Det er så nice. Men ja, jeg tror faktisk lige, at jeg skal skrive til Maja. Det er klokken 13 om 9 minutter. Og i dag bliver det en god dag. Det skal man bare nogle gange sige til sig selv. I dag bliver det en virkelig god dag. Solen skinner. Jeg skal have taget nogle gode outfitbilleder, både her nu med Maja. Jeg spørger lige, om hun vil tage et af mig. Og så skal jeg faktisk også mødes med Katrine senere, fordi hun skal selv have taget et billede. Og så spurgte jeg hende, om hun også lige vil tage et af mig. Og sådan, ja. Hej. Hej. Tak. Tak for det. Hej hej. Så jeg har lige fået blomster og en eller anden gave. Og jeg tror, det får endelig i anledningen af kvindernes internationale kampdag. Fra kvinde til kvinde, tak for dig. De største knus, Team Envy. Åh, hvor nuttet. Women's Day 2022. Ej, hvor cute. Ja. Ej, meget pænt. Hold da op. Ej, se hvor pænt det er. Meget flot. Og så med det lille kort her. Jeg tror lige, jeg tager en Insta-story af det faktisk. Nu er jeg smutter lige ud og får noget frokost med Maja. Så see you. Hej. Hej. Okay, stil. Tak. Maja tog også nogle analoge billeder til min fødselsdag. Prøv at se, hvordan det ser ud. Vibe. Vibe. Maja, du er for nice. Her. Vi skal have frokost inde på Mahale. Så der går vi bare ind. Så Maja og jeg, vi har lige sat os her udenfor. Jeg sagde jo, at jeg også skulle teste Maja. Så hun sidder lige her og bliver testet. Så kan du give mig den. Her, det skal være sådan her. Har du prøvet det før? Har du prøvet det før? Har du nogle komplikationer i din mund? Ja, så skal det ned i det her væske. Ja. Ej, det er jo vidderligt en COVID-19-test. Ja, og så skal den her lige flappes af. Og så skal den her på. Og så er det bare den anden også. Har du prøvet det før? Og så er det den anden kind. Okay. Meget sjovt. Bare. Ah. Yeah. Sidder her og hygger. Solen skinner, men det er stadig lidt koldt. Vi er stadig i starten marts. Og du er 20? Ja, jeg er 20. Og du fylder 20 den 22. oktober. 2022. Ja, 22/10/2022. 02. Jeg er 02. Ja, folk tænker, hvad er det, I laver? Altså, har I fysisk kemi eller hvad? Så skal den bare hernå. Så sender vi den afsted i den der konvolut. Så er vores mad kommet. Ej, se hvor lækkert det ser ud. Mums. Mahale. Virkelig lækkert. Og de her oliven, de ser seriøst gode ud. Hej, farvel, Maja. Hej, hej. Skal jeg bare gå nu? Ja. Farvel. Hej. Så nu har jeg lige spist frokost med Maja, og nu skal jeg faktisk lige op til et sted, hvor man kan sende pakker. Fordi at jeg skal sende de der DNA-test afsted. Og så skal jeg også lige ind på apoteket, fordi jeg skal hente nogle nye isopiller, fordi nu er jeg på anden måned. Jeg er lige kommet hjem efter en frokost med Maja, og klokken den er 3. Min veninde Katrina, hun kommer lige forbi, fordi hun skal lige tage et billede og spurgte, om jeg vil hjælpe hende. Så det er lige en anledning til, at jeg også lige kan få taget et Insta-billede. Se hvem der kommer på besøg nu. Hvad så Myrna, har du det godt efter i lørdag? Ja, men se i bagspejlet, ikke? Så forstår jeg faktisk godt, hvorfor jeg havde det så dårlig dagen efter. Fordi hold kæft, jeg har taget 20 shots for den video der. Like hvis Myrna er sjov i dine vlogs, især når hun får lidt indenbord. Okay, ej. Ej, jeg synes,
Stop, jeg har fuldt været drenge på i dag. Har du været lærer? Ja, selvfølgelig har jeg været lærer i dag. Jeg har da været til svømmetræning og... Hvad hedder svømmetræning? Svømning. Svømmeteam. Ja. Kalder de det det? Ja, jeg har været i svømmehallen i dag med alle børnene. Og lærer svømning. Og lærer krogle og sådan noget. Hvordan? Vi skal bare lige have taget nogle billeder hurtigt, fordi at jeg havde lige brug for hjælp og sådan noget. Nogle billeder, der vi skulle tage, som skulle op på min Instagram. Men naked. Yes. Og du skulle bare have et billede. Og jeg skal lige lave en knold. Jeg har lige fået skiftet outfit her og fået lavet sådan en sneakerbold. Kan I se det nu? Kan I? Det tror jeg. 3, 2, 1. Ja, ja. Okay. Og så skal jeg have de her sunglasses på fra naked. Så pænt, altså. Så er vi sgu klar. Out and take some outfit pictures. Hey. Vi er nødt til lige at forklare noget, der lige skete, fordi at... Åh, oh, sol. Ej, man kan jo ikke se noget. Så hvad skete der? Nej, du fortæller. Så det, der sker, det er, at der er en eller anden mand, der går og råber sådan nogle ting. Og jeg har altid gået og undret mig over, sådan, hvad han råbte, fordi det lød som om, han råbte, hold kæft. Og det lød faktisk virkelig meget sådan. Ja, og Mylle, hun har også sagt, at det også lød sådan. Men så hørte jeg ham så ned på strået, og så tænkte jeg, yes, du kan endelig høre, hvad han rigtigt hører, for jeg kan bare høre det på fra mit vindue af. Og han er der så tit, ikke? Jeg har altid gået og kaldt ham hold kæft manden. Så går han og stiller jeg aviser, så kigger jeg på ham. Hvad er det, du siger? Gratis servøs, siger han så. Og han er helt normal. Altså, han er faktisk en åben mand helt, og sådan noget. Altså sådan, du ved, sådan, at han snakker helt sådan pæredan. Han råber altså gratis servøs. Der er virkelig mange sange på. Mange sange. Og sådan, jeg kunne aldrig forstå, hvad han siger. Så siger jeg, det er fordi, jeg kunne aldrig forstå, hvad du siger. Så går der en dame forbi, og hun flækker bare i grin. Så siger han, hvad tror du, jeg rigtigt råber? Og så siger jeg, hold kæft. Og så siger jeg, nej for helvede. Og så bliver han ved med at råbe, jeg kan stadig høre ham. Hold kæft. Gratis. Service. Ja, men han siger, avæs. Ja, der er et eller andet ved det. Yeah. Men han blev også lidt... Ja, fordi... Ja, så turde han ikke rigtig råbe det igen. Ja, først er vi var gået helt. Hej. Og du fik aldrig den gratis is af mig. Nej, desværre. Det er gratis is. Er det Kim K, det der? Ja, det er ikke sjovt. Så er det lange ben foran. Hvad skal der ske, Bjørne? Jeg turnerer noget i Guinness K, og så skal jeg direkte på metroen, og så skal jeg have teori. Yes. For der er faktisk nogen af der er ved at tage sit kørekort, og det er ikke nemt. Og jeg er træt af det. Nu må vi lige gå her. Jeg går lige med, fordi jeg skal i en anden butik. Men jeg kunne lige så godt bare gå ud med det samme. Det er ham, der råber gratis avis. Men jeg vil gerne have det på kamera. Okay, så jeg er lige kommet hjem. Jeg vil lige et smut i fotohandleren, fordi at jeg skulle have fremkaldt de der billeder, der var på mit lille engangskamera. Og nu er klokken lige rundet 5. Jeg skal bare så også finde ud af, hvad jeg vil have til aftensmad. Men i hvert fald lige nu, der er jeg faktisk i gang med noget lidt spændende. Fordi i morgen, der er det den 9. marts, og jeg skal på nogle optagelser til en det er ultraserie, der hedder En Forholdet, sæson 3 er det nu. Fordi at jeg skal faktisk være med i den serie, jeg var også med i sæson 2. Men jeg skal så også være med i sæson 3, og det kommer jeg selvfølgelig også til at vlogge. Så I skal glæde jer til næste mandag, for der kommer den vlog op. Men lige nu der er jeg i gang med at prøve nogle forskellige kostymer. Eller det er jo faktisk så bare outfits, som jeg ligesom skal sende til hende, der har med kostymerne at gøre. Og så skal hun ligesom vælge, hvilken vibe vi er ude i. Overvej egentlig, hvor nice det her set er. Det er sådan der en silkekjole, som jeg så har taget sådan en matchende sweatshirt over. Og begge items, de er fra Ganni. Det synes jeg sgu da ret sejt ud. Og så lige med sådan nogle her boots. Klokken den er blevet 18, og jeg har fundet ud af, hvilket outfit jeg skal have på i morgen. Så det er rart, det skal bare lige stryse og sådan noget, men det gør jeg ikke lige nu. Jeg skal faktisk til at poste noget af alt det her tøj på min Thijs-profil, fordi at det skal også ligesom til salg. Gud, jeg skal også aflevere en. Det skal jeg virkelig også have gjort. Ej, det må jeg lige gøre. Der er nemlig en, der har købt noget hos mig på Thijs, og det skal sådan senest sendes i dag. Okay, så er det lidt skævt. Men det er mega smart, fordi jeg har købt sådan nogle her forsendelsesposer, så jeg skal stå og sådan bruge en pose hver gang. Og sådan tape det og alt muligt. Nu skal jeg faktisk lige skulle have en saks. Det henter altså lige. Jeg har faktisk bare købt det på noget, der hedder billig emballage. Og jeg har købt sådan to forskellige størrelser, og der er 100 stykker af hver, så jeg har videre 200 forsendelsesposer. Så jeg har både sådan nogle her forsendelsesposer, som er til sådan små toppe og sådan t-shirts og sådan noget. De kan nemlig godt presses ned i sådan en her. Prøv, jeg har ikke noget med køleskab, og jeg overgår ikke lige lave noget mad i dag, så jeg tænker bare, at jeg bestiller noget, og jeg vil sygt gerne have Halifax. Lige sådan en Lone Star Burger med fritter med mayo. Mums. Ej, hvor godt. Så har jeg også nogle lidt større forsendelsesposer. Der kan jo være sådan jeans ned i, eller en jakke, eller en blazer, eller sådan noget der. Så det er mega nice. Fedt med nogle forsendelsesposer. Det må lige være mange med. Så har jeg sgu lige pakken her, og jeg skal lige hurtigt smutte ned i Ilums kælder, så jeg lige kan få den sendt, inden Ilum lukker kl. 20. Men også bare så det er ud af hovedet. Og så skal jeg ellers bare have postet en masse Thijs ting.
Hvad er klokken? 19:30 eller? Hvor er min mor? Klokken er cirka 8. Og min mor, hun er kommet. Men hun er kommet med min gave, jeg fik til min 20-års. Se, hvor mange der er. Og jeg har lige bestilt noget vold. Og vi hørte lige pludselig et eller andet. Og fordi der var jo en indbrudstyv, der prøvede at komme ind her forleden. I går var det. Var det ikke? Jo. I går. Det snakker jeg så om i den vlog, jeg filmede her. Det er min første. Ja. Til sidst i videoen, hvis I vil høre, hvad der skete der. Men så hørte vi et eller andet ud ved døren. Og så sagde jeg, det kan være, det er indbrudstyven for sjovt. Og så løber jeg hen mod døren, mens jeg råber. Fordi jeg tænker ikke, der er nogen. Så det er min vold, mand. Men for det første fik jeg en virkelig stor chok, at jeg så en mandeskikkelse i det, jeg kigger ud, for han havde ikke blåt tøj på. Fik du ikke også burger i forgårs? I lørdags på din fødselsdag? Jo. Hvad så? Hallo? Det, man spiser, er man selv. Så vi siger, en burger. Vi spiser ikke burger hver dag. Okay, bare fordi du spiser grønkål i en skål til morgenmad. Hallo? Hvad sker der? Det stod ikke så. Jeg tror bare, at jeg siger, at vi ses om lidt. Iso gør bare, at jeg får så ondt i ryggen, mand. Klokken den er 9:30, og min mor hun er taget hjem. Jeg skal altså også i seng, for jeg skal op tidligt i morgen. Jeg skal op 7:00. Og det er fordi, jeg skal på optagelser, og det kommer jeg altså også til at vlogge. Så jeg skal også vlogge i morgen, og det kommer op næste mandag, så det skal I virkelig glæde jer til. Men jeg ligger lige her. Husk at tjekke min thighs ud. Det kunne være, der var et eller andet, I godt kunne tænke jer. Så kan jeg også komme af med det, fordi lige nu, der sidder der bare og fylder på mit kontor. Jeg vil faktisk rigtig gerne af med det, så. Der sker faktisk ikke så meget mere i dag. Husk at tjekke beskrivelseboksen ud for rabatkode til Naked. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv jordbærgrød. Hvorfor var det det, jeg begyndte at tænke på? Så gå ned og skriv jordbærgrød i kommentaren, så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil. Og så skal jeg nok hard react i din kommentar. Der vil jeg faktisk bare, fordi nu roder min lejlighed igen. Fordi med alle mine gaver, jeg har fået. Og så det skal jeg lige rydde op. Så ja, tusind tak, fordi I har set med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej! Let's get it, conquer, conquer.